Halløj så YouTube, det er mig, Doggy Gaming 320. Og her er der en lille vlog sammen med Oliver. Dag. Dag. Og vi har lige fået os en lille sodavand. Det er Bodil. Og så sidder vi og drikker, og så vil vi bare lige snakke Om. ikke en skid. Ligegyldige ting. Vi filmer bare lidt. Mm-hmm. Hygge. Vi kan tage sådan en energidrik-test. Hvad er din top 3? Monster. Monster på 1'eren. Burn på 2'eren. Og Red Bull på 3'eren. Min det er også Monster på 1. Rockstar på 2, og så Red Bull på 3. Satan. Rockstar smager fucking godt. Burn smager bedst. Hvis du havde taget X-Ray, så havde jeg slået. Hvis du havde taget Hostler, havde jeg slået dig. Jeg kan faktisk godt lide Hostler. Det kan jeg også. Jeg kan godt lide X-Ray, men det er bare ikke så godt. Og hvis så tager vi din top 10. Top 3 har vi. Så mange energidrik kender jeg ikke. Gør du ikke? Nej. Og hvis top 5, så skal du sige 2 mere. Ja, samme rækkefølge, og så Rockstar, og så Hostler. Og jeg kender godt en top 10. Jeg tager en... På 4. pladsen, der kommer Burn. 5. plads, der kommer der Kult. 6. pladsen, der kommer der Hostler. 7. pladsen, der kommer der... Det er en eller anden, du kan få over i London. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det rykker. Mountain Dew Energy. Den smager fucking godt. Den var på 8, og så er der 9. Det er Kult Cola. Og 10, det er... Jeg kan ikke smage forskel på Kult Cola og bare normal cola. Jeg synes bare, det er sødere. Ej. Nå. Jeg har en top 9, så jeg kan ikke huske den sidste. Den er slet ikke på min liste. Ja. Jeg slikker dig i øjet. Jeg skulle ikke i min mund. Jeg drikker din cola. Fuck, det er sjovt. Okay. Prøv lige at gøre det igen. Simba. Det var den cola. What the fuck? Er du færdig? Er du færdig? Mhm. Okay, jeg er næsten færdig. Jeg er helt til. Hvorfor fanden hakker mit kamera så meget? Ej, hvor vil jeg ikke være. Gå nu væk med det der, det er så formuleret. 3. Vi slutter den på 5 minutter. Eller? Slut den på 5 minutter. 5 sekunder. Okay, vi ses om 3, 2, 1.